alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Brawl Stars, og det er sammen med min lillebror. Nu kigger vi lige, hvilke brawler jeg skal være. Jeg vil gerne være en brawler, der var god. Sådan rigtig god, så jeg kunne spille med min lillebror, så vi kunne vinde nogle games. Men jeg ved ikke rigtig, om vi vinder nogle games. Jeg kan ikke bare lige vinde games Brawl Stars. Så jeg tænker, at vi spiller en game, hvis du gerne vil det. Eller skal du lige klemme nogle ting eller et eller andet. Eller vælge en brawler. Du gør alt, hvad du vil. Jeg kan også lige gøre noget lige om lidt. Jeg kan lige kigge herinde i shoppen, hvad der var. Ups. Jeg skal ud af det her. Jeg skal ud. Okay, nu køber vi ikke det her. Sådan der. Sådan der. Nu er vi. Okay, ham der profil, han er kun 20 brawler, så han har allerede Edgar. Sådan noget der. Han er jo sindssyg. Jeg er lidt sindssyg med den Edgar på min egen skærm. Men nu kigger vi lige en gang omkring de her brawlers, min lillebror har. Har I lagt mærke til de brawlers, min lillebror har? Han har sindssyge brawlers. Han har også sådan en. Han har bare mange gode. Jeg kan ikke forstå, hvor mange gode han har. Han har i hvert fald rigtig mange. Så derfor, så må vi nødt til at gå ind i smadre game. Og nu smadrer vi på game sammen. Nu går vi ind i game. Og jeg skal få det lige larmet en lille smule. Jeg skal bare lige sætte den på en stol. Kom så. Nej. Sådan der. Aha, vi har. Bare skud mig. Vi har den. Okay, nu skal vi væk. Okay, han går derind. Han kunne have dræbt mig. Godt, det var tæt på det der. Han kunne have dræbt mig. Vi skal være hurtige. Shit. Okay. Du har kun 10. Min sødeste lillebror i verden har kun 10% liv. Okay, vi skal bare skynde os. Kan du skyde mig? Så vandt vi. Skal vi spille igen? Okay. Så har vi det. Okay, det var bare min mor, der råbte. Undskyld. Det var min lillebror, der råbte. Undskyld, altså. Det er. Jeg har lige hjemme hos besøg nu, så det kan godt blive en lidt hård video. Jeg sender mig så langt væk, jeg kan, hvis der er udenfor, hvis der er forstilling. Indtil det der dims. Nej. Nu skal jeg beskytte. Please, yes! Jeg overlever! Kom så. Jeg håber, jeg skruer. Jeg skal ikke skyde lige. Please. Nej! Jeg tror, jeg kunne nå det. Nej, jeg dør! Jeg døde! Nu skal vi beskytte dig. Nej. Please, vær hurtig. Tag den. Vi skal have den. Okay, vi skal dræbe både. Vi skal dræbe den der både der. Nej! Hera. Okay, det var godt. Godt, Elias, min lillebror. Nu skal vi bare bescore. Nej. Okay, jeg har den. Nej! Det skal lige. Jeg forstår det aldrig. Nej! Den skid, det døde i. Nej. Nu skyder jeg bare. Nu prøver jeg bare at dræbe. Kender I den der synger? Everybody sing a song, yeah. Everybody sing a song all through the day. Everybody sing a song, yeah. Everybody sing a song all through the day. Okay. Nu skal vi. God, search. Min lillebror. Min søster lillebror i verden. Jeg har
jeg kunne lade det her hakke dig. Kom nu. Please. Vi skal være hurtigt. Der er... Jeg tror, at vi tager med både. Han er også sindssyg. Hera er den eneste, der scorer. Det er, han bliver sindssygt, når han scorer sådan en både. Hvorfor skulle du den væk? Nu tror jeg, vi taber. Ja, okay. Nu må du stoppe. Nej! Døde. Jeg går ud. Jeg vil bare spille med Hera. Please, vær nu godt. Gadget. Barry's rank hail for is answered. Start power, Miss Aura Barely. Et hjerte, der er et kryds inde i sådan en prik. Med nogle stjerner, okay. Ej, jeg håber, vi får 3.000 på et tidspunkt. Det var sindssygt, mand. Nej, den her har ikke nogen... Prøv at se den der diamond. Den er snart i perfekt med den der. Men der er ikke meget. Jeg tænker på den der blå, der er jo sindssygt. Here from the sky to be that rolling congratulations bar. We're here off cloud the sky. We're here alone you die to the wisdom's bump. And then we're down the sky. I can feel it about you need you. Jeg vil gerne have nogen vinde. Nej! Altså, vi vil gerne have nogen vindes. Så vi skal have nogle gode brawlers. Sådan der. Nu går jeg bare lidt game. Jeg tror, det bliver sidste game. Men husk, like video og subscribe. Like and subscribe. Det vil jeg blive sindssygt glad for. For det er det min første video. Nej. Men det kan være, at jeg ikke er så god. Men det kan være, at jeg ikke vil følge med alligevel. For det var også min første video, og jeg er heller ikke så god i Brawl Stars. Men jeg prøver at gøre mig god. Alle gange. Det er fordi den der Edgar, der er Frank og Stu. Stu, han kommer bare ind i det hele til at starte med. Det var godt, Edgar! Yes, Edgar! Det var dog for fint, det godt. Edgar, hjælp mig! Her, det var tæt på det der. Shit, det var tæt på. Nej, jeg kunne have taget ind den der. Jeg ved ikke, det er det er min lillebror Gray. Nu er jeg ned. Kom så. Kom så. Nu skruer vi. Kom så. Upsi. Det var lidt for højt. Undskyld, det var blevet lidt for højt. Kom så. Min sidste lillebror i verden. Please. Nej. Det var tæt på. Skyt til mig. Nej. Nu dør vi. Jeg tabte.